Hi guys, det er Nikolajs Rainbow Dream er back. Jeg vil gerne fortælle, at der er sket nogle voldsomme ulykker i dag. Og det kan for eksempel være, at jeg gik ind i en kildeskrammel. Jeg vil så gerne vise mit ben lige nu, men det kan jeg ikke. No reason for that. It hurts a lot. Right here on my leg, okay? Udover at mit liv det er ved at gå under, så vil jeg gerne snakke om Fashion Week in Copenhagen right now. Og selvfølgelig, som altid, har jeg taget det vigtigste tøj på. Jeg vil starte her. Jeg har taget en fashion t-shirt på, white of course. Oh, you just saw some stomach right there. Jeg tror jeg cutter det ud til når klippet skal i gang. Handclops. Jeg er ikke til mellemlaget ost, men jeg er til Hansen like this. You can see the little skull right there. Det gør, at jeg måske er lidt bad på. Det eneste jeg vil have, det er min fyr, okay? Peace and love out on Nikolajs Rainbow Dream.